Verden er i forandring. Stærke nationer er under pres. Markedsdynamikkerne ændrer sig konstant, og virksomhederne har mere end nogensinde fokus på afkastet af deres investeringer. Denne uforudsigelige verden udfordrer vores arbejdsmønstre og metoder. Samtidig står vi i en IT-revolution, hvor vi dagligt skal forholde os til nye devices, applikationer og sociale medier. En virkelighed, hvor integration af mobilitet i forretningen er kritisk for at bibeholde serviceniveau og konkurrenceevne. IT-chefen er under konstant pres. Chefer og medarbejdere vil have stabil drift og adgang til mail- og forretningskritiske applikationer døgnet rundt, uanset hvor og på valgfrit device. Men hvordan kan IT-chefen levere en sikker og dynamisk løsning uden at gå på kompromis med service og fleksibilitet, og alt sammen med et faldende budget? For at holde omkostningerne nede, har han standardiseret medarbejderne, puttet dem i bokse for øget kontrol og overskuelighed. IT- og UC-infrastrukturen er standardiseret, og mobiliteten er ikke tænkt aktivt ind i forretningsprocesserne. Forestil dig en adaptiv verden med fuld kontrol. En verden, hvor medarbejdere frit kan vælge devices og applikationer, og arbejder hvor, hvornår og hvordan det passer dem. Hvordan ser verden så ud? Det ligner måske en fremtidsvision, men virkeligheden er, at fremtiden er nu. Adaptive UC Architecture er en fleksibel og visionær UC-arkitektur, der forenkler UC-tilgangen i en enkel og dynamisk model. En model, der synliggør den forretningsmæssige relevans og forholder sig adaptivt til behovet for device-fleksibilitet, forretningsapplikationer og sociale medier. Alt sammen uden at gå på kompromis med features og stabilitet i en traditionel kommunikationsplatform. Det hele leveret som en cloud-løsning, hvor man ganske nemt kun betaler for medarbejdernes individuelle UC-behov i en fleksibel brugerpris per måned.